Så, hej folkens, det er BioEren her, eller BioSquirrel. Jeg vil gerne introducere jer for et nyt spil, jeg er faldet lidt over, eller ikke nyt og nyt, men en der er kommet på Steam her for nylig, en der hedder Van Helsing. Det der er med Van Helsing her, det minder mig rigtig meget om Diablo 3. What the fuck? Det havde jeg ikke set før. Nå, okay, fint nok. Jeg er lige begyndt på spillet. Men det har det samme playspil, det har sådan cirka det samme inventory, altså se, det minder rigtig meget om. Jeg synes faktisk lidt stilen, de er gået lidt mere over i noget steampunk-agtigt, men ellers så virker det lidt til, at de har kopieret spillet lidt af. Der er et character sheet og skilltræ. Selvfølgelig ikke det samme, men det minder lidt om. Og guldene, jeg synes det ligner næsten det samme, og hvis jeg kigger på de der effekter, der er hist og pist. Men selve spillet, det går basalt ud på, du kan vælge tre characters. Jeg har så valgt sådan en lidt en ranged gunner. Du kan få en melee, og så kan du få en magicians. Jeg mener, det er det, de er. Samtidig så har du spøgelset, det er hende her Katarina, som følger dig og hjælper dig lidt, og har nogle rigtig gode attributter, som du kan se der. Hun har samtidig også et character sheet her, hvor du kan begynde at ændre hendes behavior, hendes skilltræ og så videre. Indtil videre, der har jeg lidt svært ved lige at finde ud af, hvad det hele hænger sammen og hvad man skal med det. Men det skal nok komme. Men skal vi ikke prøve at gå ud og se, hvad der er, vi kan møde ud i verden her? Indtil videre, der skal jeg finde borgmesteren af selve byen, vi er i her nu. Fordi at han er åbenbart ude at hjælpe nogen. Og så skal jeg finde The Wolf's Den. Jeg skal tale med nogle romere. Og så skal jeg eskortere en fra en camp videre til romercampen. Så skal vi prøve at gå ind i Croakwood her og se, hvad der sker? Og vi er kommet ud i Croakwood-skoven her. Nu har jeg så dog godt nok rendt rundt og slået lidt ihjel herude. Der er noget. Men åbenbart ikke alt, kan jeg se. Som I kan se her, så er det jo sådan lidt det samme gameplay som Diablo 3. Man kan se. Og så har vi så sådan nogle klamme ulve der. Der minder lidt for meget om mennesker. Og Katarina der hjælper mig, og ham her jeg skal følge. Tude i fjeset der ikke selv kan finde over. Nå, anyways. Hvad står der her? I må undskylde lige pt, at min mikrofon altså ikke er det bedste. Det er fordi jeg benytter mig af mit G35 headset lige nu til at optage. Jeg har desværre ikke mit AT2020 mikrofon, jeg savner den så meget. Det er grund til, at den er simpelthen i mit hjem, og lige nu sidder jeg et andet sted og optager. Så desværre, jeg savner den selv rigtig meget. Hvad fanden er Katarina i gang med? Crates. Nå. Should consider brightening up your home with one of these. Looks like a villager. Poor devil was robbed and hanged. Hun synes simpelthen, jeg skulle hænge sådan en op i mit eget værelse. Ja, det var en fin dag. Reinforced vest. Nice. Kom så, samle op. Sådan der. Så kan vi lige gå ind i inventory og se reinforced vest. Er den bedre? 11 defense, 8 HP. Den ser ikke ud til at være bedre end den jeg har i forvejen. Nå. Fis hul i det. Det finder jeg ud af senere. Den der. Den har jeg ikke engang set. Den skal jeg da have. Det er lige at finde ud af, hvad der er bedst. Se her, jeg har fået en revolver, men den er kun til Hunters Only, og jeg har fået nogle ringe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge endnu. Det er 14 mana. Det kan da måske så være bedre end den der. Men det skal jo lige lære os endnu, det her. Og hvad fanden er det, jeg har fået her? Jeg har fået et fucking A. Hvad helvede kan jeg bruge det til? Unidentified. Nå. Der kan man bare se. Det må være et easter egg, der er her til påsken. Jeg ved det ikke.
har lige fået spillet her i dag, men indtil videre, så synes jeg, det ser ret godt ud, og det virker også til at have godt gameplay. Så lige 25% damage der. Hold da kæft. En chest. Ah, fuck. Nu burde jeg have vist. Lidt guld. Nå. Kom så. Så trykker vi to her. Så får jeg lige pludselig lidt flere af mine spøgelser, når jeg trykker to her. Ghostly Marriage, så kopierer den sig selv flere gange. Det er jo lidt ligesom nogle andre wow-spils. Oh fuck, ikke dem her. De gør sgu nuller. Jeg tror, det er lidt ligesom, når man ser World of Warcraft, hvor du har lidt af det sådan noget sjældne. What? Ja, okay, de gør åbenbart mere skade. Fucking møgulve. Ah, nå, så må vi jo bare komme igen. Det kan da ikke passe. Piss os. Kan jeg vide, om skal jeg indtage at reparere mine ting? Artifact Forge. Okay. Ej, jeg ved sgu ikke, hvad fanden det er. Tilbage til turen, du skal jeg gennemføre det her. Indtil videre, det virker til at være et meget sjovt spil. Hvad kan vi kalde det? Fast paced, men stadigvæk til eget niveau. Det er ikke sådan, det kommer konstant. Du kan selv vælge, hvordan du vil have det jo. Men det virker da til at være et vældig spændende spil. Dog nogle ting, jeg måske irriterer mig lidt over i det, men det vil da være forskellige ting. Uh, 7-9-13, vi skal ikke til at smadre alle de ulve og møgdyr igen, som vi nu har været i gang med. Hov, nu kan jeg se, ja, nu har jeg nogle nye ting, jeg kan vælge her. Jeg ved seriøst ikke, hvordan fanden jeg bruger den der. Nå for helvede. Okay, man skal simpelthen holde højreklik i bund. Jamen, der kan man bare se. Jeg vil gerne have noget dexterity. For at være lidt mere præcis. Okay. Nå, men så kunne det godt være, at man skulle prøve at kigge lidt mere på den. Fires a grenade similar to lob. This one leaves. Prøver jeg lige den der. Nu er jeg sgu lidt nysgerrig med, hvor godt det virker det her. Jeg skulle være pyrotechnician nu. Nice. Au, okay. Stadigvæk. Ah, de er stadigvæk for hårde, men hold da kæft, mand. Måske skulle jeg prøve at sætte min ghost til at være defensive i stedet for at være ranged. Det kunne jo måske hjælpe lidt. Jeg har ingen idé, men nu prøver jeg altså, fordi det der, det skulle da være irriterende. Behavior, så går jeg ind, så defensive, og så siger vi melee i stedet for. Og så tror jeg sgu, vi giver hende noget mere body her, så hun har lidt mere at holde igen med. Det var sgu da utroligt, hvor svært det kan være. Og hvis I kan se det her endnu, det er en tohovedet ko, ja. Og den Jimu. Så, altså, off my head, lige pt, jeg spiller på normal mode. Jeg tænkte på at køre easy, men hvad? I betragtning af, at det er normal, og jeg nu har bøvlet faktisk lidt med de der mobs der, og jeg er cirka en halv time inde i spillet. Det tyder på, at det kunne også godt være et spil, der ikke sådan lige er til at rende igennem som Diablo 3. Det er jo så måske godt nok. Så. Cool, for helvede. Healing potions.
Healing potion. Kom, dø for fanden da. Fanden brændte op. Piston shit discharger, hvad er det? Essence capacity. Jeg aner ikke, hvad fanden jeg skal vælge her, seriøst. Eller så må den blive solgt. Det er dog en lille en, eller hvad er det der? Jeg ved ikke. Har ingen anelse om det endnu. Det er stadigvæk spillet, det er lidt uoverskueligt med hensyn til, til ting, man bruger her. Kom så. Sådan. Jeg synes, vi skal se at komme herover. Hvad er det her? Der er det simpelthen en teleportpad. Kom så, burn. Der er nogle blå nogle heroppe, kan jeg se. De må være venlige. Det var vist her. Sådan. Så fik jeg endelig ført dem herop. Rare artifact og et skill bonus. Okay. Mistress gemstone. Haha. Nå, skal vi se, hvad vi har fået? jeg har fået nogle spell cufflinks, men jeg kan bare ikke bruge dem. Det er jo rigtig fint. Ja, fint nok. Give me your hand. I'll tell you. Ej, det synes jeg faktisk ikke, vi skal. Men hvad får jeg så ellers sygdom, hvis du får hånden af mig? Ja. Fy for fanden. Jeg har sådan en essence der faktisk. Jeg ved ikke hvad fanden det gør. Ja. Jeg kan lige så godt få solgt ud alt det jeg ikke har brug for her. Bare fylder. Good day to you. Nå. I came on behalf of the village. It might even be. Okay, jeg tror der er lidt galt spillet her, men... Ja, godt. Køb videre. I hope you help me. Fint nok. Nå, men vi havde jo noget andet, vi skulle finde ud af her. Tjekker bare lige for at se, om der ikke skulle ligge et eller andet ekstra bonus rundt omkring. Men vi skal op nu, hvor kan jeg se? Tror bare, vi undgår den. Ah, for helvede da. Genialt. Genialt. Au. Okay, nu er min bitch, når jeg er død. Dø. Så brænd der op, fanden. Sådan der. Det gik jo lige. Ja. Det ligner til, eller det ligner, at jeg skal lidt længere op her. Where am I? Marina Wood. Oh, nonsense. He is so weak that I could control him with my will. You can control other ghosts? Weak ones, yes. Want me to show you? Yeah. Make him follow us. I think I know how to help him. Nå, ellers har jeg brugt ham som slave, hvis du... Men nej.
Kom nu for fanden. Okay, nu er du død. Fuck. Åh, jeg er elendig til at spille her. Men det er sgu heller ikke særlig let lige. Hvis det tager sgu da en evighed at blive færdig med det her. Og er du død nu, eller hvad er du? Okay, hun er død, og så er hun død samtidig. Okay, nå, hun mister simpelthen bare styrken. Fint nok, det er derfor, hun er sådan et usynlig spøgelse. Ah, derfor. Det er ikke mening. Men indtil videre... Hold nu kæft, man. Kommer der nu en runde mere her? Brand. Sådan der. Hvis vi nu lige tager det sidste her. Ja, så døde jeg sgu igen. Men indtil videre, altså... Det er sgu ikke helt let, det her spil her. Det er det ikke, det må jeg godt sige. Det virker rigtig interessant, og det virker lidt som en kopi af Diablo 3, for at sige det på en mild måde. Altså lidt gameplayet, og måske også lidt menuerne på den måde, det er bygget op en lille smule. De kunne godt have prøvet at ændre lidt anderledes, men det er jo også svært, når Diablo og World of Warcraft, kan man sige, har sat standarden for, hvordan det hele skal bygges op, og hvordan det skal væres. Men, undskyld, jeg bøvser her. Det er... Bedre bliver det ikke lige pt. Og det er også et fint spil i betragtning af, at det kun koster 5 euro ind på g2a.com. Så vil jeg helt klart anbefale at prøve det. Jeg havde så regnet med, at det var lidt lettere end det er. Det er faktisk lidt sværere, end jeg lige troede. Så der er lidt for hver smag. Men tak fordi I kiggede med. Hvis I kunne tænke jer at se mere, så skriv endelig nedenunder, så skal jeg lave nogle flere videoer med det. Men hygge jer.